Nej. Pis! Hey Simon, hvorfor ringer du så sent? Nikki, godt du tog den. Altså, der er sket noget forfærdeligt, og jeg har brug for din hjælp. Jeg ved ikke, hvad jeg skal gøre. Kan vi lige tage den i morgen? Jeg sidder lige og ser en spændende film. Jamen Nikki, altså hun drømmer til vanvid. Jeg kunne simpelthen ikke tage det mere. Så nu har jeg gjort det rigtigt. Jeg har skudt hende, og nu er hun død. Nej. Jeg troede, du jokede om det, da vi snakkede sidst. Jeg har gjort en ende på det hele, men altså, jeg fortryder det også lidt, men hvad fanden skal jeg gøre? Fuck! Okay, fand nu ned. Altså, rolig nu. Altså, hvor er livet henne? Det ligger her i køkkenet. Ja. Hvad var det? Jeg kom til at skyde igen. Undskyld. Altså, hvis du fortryder det, skal du sgu da ikke skyde igen. Bare en til. Læg nu bare den pistol væk. Altså, hvis naboerne hører dig, så kommer politiet med det samme. Jeg tror ikke, naboerne de kan høre det. Nej, der er ikke noget. Altså, vil du have min hjælp eller ej? Ja, okay. Godt. Hvor har du overhovedet den pistol fra? Altså, jeg lånte den, der lå under dit sofabord. Har du brugt min pistol? Så er jeg jo medskyldig, Simon. Ej, hvor hyggeligt. Det er sådan lidt et collab, er det ikke det? Simon, nu skaffer du dig en med liden. Ellers kommer vi begge to i fængsel. Altså, hvordan skal jeg det? Altså, der er kæmpe svineri i mit køkken, og nu har naboerne hørt 3 skud. Okay, jeg skal nok hjælpe dig. Altså, først skal du skaffe dig af med liden i hvert fald. Så tag fat i en. Nej, så brækker jeg mig seriøst. Det kan jeg ikke. Du har selv dræbt hende, så det er du nødt til. Jeg bliver vred bare at kigge på hende. Simon, hvis du skyder igen, så lægger jeg altså på. Bare lige en til. Simon! Ja, jeg har også brugt hele magasinet nu. Godt, hør så her. Jeg har en idé til, hvordan vi skaffer os af med livet. Men lige lidt. Jeg havde et ekstra magasin. Ja, Simon, du kan vist lige så godt melde dig selv nu. Hvorfor det? Jeg tror, hele byen har hørt dig nu. Lige før jeg tror, jeg kunne høre det herfra. Ej, du bliver nødt til at hjælpe mig nu. Altså, det er en nødsituation. Jeg hjælper også dig med at slå græs den anden dag. Ja, det er selvfølgelig rigtigt. Men så gør, som jeg siger. Okay, hvad skal jeg gøre? Til at starte med, så læg pistolen væk og lad være med at skyde mere. Er det virkelig bedst? Og så find nogle plastikposer frem, Simon. Det har jeg ikke. Okay, jeg kommer hjem og hjælper dig. Okay, tak. Hej Simon. Og så hjælp mig. Fedt. Ja. Yes. Hvor lidt henne? Over i køkkenet. Okay. Hvor er det henne? Det er der. Ja, det er lidt, du snakkede om. Ja. Simon, har du skudt din støvsuger? Ja, altså hun var fucking irriterende. Ej, seriøst, jeg er helt lettet nu. Hvorfor det? Simon, man kommer ikke i fængsel for at skyde en støvsuger. Nå, det var da rart. Men hvor kommer alt blodet fra så? Ja, det er ikke blod. Jeg lavede tomatsuppe, og så spildte jeg lidt. Nå. Åh, gudskelov, mand. Hvorfor sagde du så, at jeg kunne komme i fængsel? Jamen, jeg troede sgu da, at du havde skudt Karina. Nå, det har jeg også. Hun sidder derovre. Hun var også klar. Ja, du kommer sgu nok i fængsel alligevel, Simon. Jamen, du sagde, at jeg ikke kom i fængsel. Ja, det er jeg ked af. Her, tag en plastikpose. Jamen, så får vi ordnet det råd. Hvad har Karina med alt det her at gøre? Kom så. Ja. Så fat jer. Jeg er lidt klar. Fy for helvede. Hvor er hendes hoved henne? Det er toilettet, tror jeg. Okay, jeg går lige ud. Ja. Ej, okay, har du lagt hovedet ned i kummen? Ja, det tænkte jeg på bedst. Du kan sgu da ikke skylde det ud, altså. Hvor skulle jeg vide det fra?